Jeg troede, romantikken bare handlede om roser og følelser. Men åbenbart handler romantikken om filosofi, natur, skønhed og mørke længsler. Nu skal jeg på speeddating med 3 strømninger fra 1800-tallet. Hjælp. Hej. Hej. Jeg tror på, at alt hænger sammen. Du, jeg, dyrene, træerne, vi er ikke adskilt. Vi er én organisme. Så du er sådan en økotype? Vi kan ikke forstå verden ved at skille den ad. Naturen er ikke noget, vi bruger. Naturen er noget, vi er. Som Ønsberg siger, alt er i sin orden. Verdens hele kreds, ånd og stof forenes i naturens væv. Okay, så Gud er alt? Ja, panteisme! Det guddommelige er i naturen. Det kan vi mærke gennem følelser og intuition, ikke logik. Det minder lidt om klimabevægelsen og folk, der går i saunagus. Alt det smukke her er kun skygger. Det virkelige skønhed findes i idéernes verden. De perfekte. Skygger? Du lyder lidt som en filosof. Platon, ja. Men vi nye platonikere tager det videre. Vi længes mod det guddommelige, og vi kommer tættere på det gennem kunst, kærlighed og skønhed. Så et instafilter er som et glimt af noget højere. Præcis. Når vi betages af noget smukt, er det ikke bare overflade. Det er et spejl af en højere virkelighed. Hey, du ved, verden er kaotisk, og det er derfor, jeg vælger familien, hjemheden og trygheden. Så ingen står der revolution eller følelser? Nej, du ved, efter al den uro, der var i Europa, så havde folk brug for ro. Ikke for at flygte fra virkeligheden. Du ved, et ryddeligt hjem giver ro i sindet. Det lyder lidt som TikTok Clean Girl Aesthetic og self-care. Præcis. Bitte mig er lidt mere roligt. Okay, romantikken er meget mere end kærlighed og blomster. Det handler om at føle stort og dybt. Det handler om at forbinde sig med naturen, længes efter det perfekte og finde ro i det nære og møde mørket i os selv. Romantikken er ikke død. Den er bare flyttet ind i Instagram, skoven, Netflix og TikTok. Romantikken lever videre i dig.